Ring lige nu til Dansk Hørecenter på 70 230 560 70 230 560. Så, nu kommer der en. Bare hun tager os alle sammen. Shh, kom, se lækre ud. Ej, ikke der. Det kniver i maven. Se, hun har den gode planteske. Og gødning. Hun har også de fedeste krukker. Og hvad er det? Den er god nok. Vi skal i ægte pottemul. Ja, kom til Plantorama og sig goddag til vores planter. Lige nu har vi et stort udvalg i danske rhododendron. Frit valg, kun 49 kroner. Vi ses i Plantorama. Endnu et godt tilbud fra Vordingborg Køkkenet. Dette romantiske kvalitetskøkken kan netop nu blive dit for 24.995, alt inklusive. Vordingborg Køkkenet. Luksus alle har råd til. Mange har boligdrømme. For nogle går de i opfyldelse. Sita Hvid er igen på besøg i en spændende nordjysk bolig. Velkommen til TV2 Nord Plus og visiten. Ulla Christian.